get your motor running. Head out on the highway, looking for adventure. Ja, det ser godt ud, det der. Tine, buk dig lidt længere ned. Kan vi lige få en skål fra drenge her, så vender jeg rundt her. Ja, mor. Og lidt tættere sammen, fordi at... Hvorfor det? Sofie er i det. Sådan Rose, gå lidt tættere på ham. Kommer til at ligge på vores hjemmeside. Gæst. Ja. Gå ind foran dig. Ja, det er universitetet. Det kan jeg også se. Det er video over os. Ja, ham der. Bare det. Til 12. skat, så er det i år. Hvad siger du, Carsten? Det er hurtigt stallet over havnen, det der. Og det var sødt at ligge skjult på hele folkets tanke. Før vi var i vores skål, og hjertet tæt opsatte. Thank you.
smøres. Det skal smøres i rapsolie og kryddersalt. Det skal være det røget. Det giver sådan en gylden hud. Ved hvad det her, det skal se Facebook, det skal. Foden Agnete, Elisa og Grete, og Anne Marete, og Molly og Lis, så tager vi en solo. Første bud, den røde, fine scooter. Jeg tror, at det var Sofie Lorten. Sofie Lorten, hun kørte rundt på den i en film en gang. Nej, det lyder sjovt i polen. Head out on the highway, looking for adventure.